Hi everyone, I'm Lisbeth. I'm a Strala Yoga guide from Copenhagen, Denmark, and the founder of Moseholm Yoga. I'm so grateful to be a part of this amazing Strala Yoga community, and I'm very happy to share with you today a 30 minutes Strala Yoga flow in Danish. So let's get started. Til at starte med, så bare find en behagelig siddende stilling. Du kan sidde lige præcis, som du sidder godt tilpas. Du kan lukke dine øjne. Og lige tage et øjeblik til at lande på din yogamåtte. Sæt tempoet ned. Og bare være lige her, lige nu. Du kan fornemme dine omgivelser. Selvom dine øjne er lukket, kan du fornemme lyset, fornemme temperaturen. Måske der er nogle lyde, der kommer og går. Og så guide dit fokus til din fysiske krop. Lige tag et øjeblik til at mærke, at du har en fysisk krop. Tag et øjeblik til at mærke ind i, hvordan du har det i din krop i dag. Hvordan føles det at være i din krop lige nu? Det kan være, at der er nogle steder i kroppen, der kan særlig opmærksom på sig selv. Uden at dømme noget, så bare lige mærk, hvordan har du det i din krop lige nu. Og uanset hvad du mærker i din krop, så prøv at møde det med en blødhed. Afspænding. Bare vær med det, der er, uden at prøve at modstå det eller kæmpe mod det. Guide dit fokus til dit åndedræt. Tag en dyb indånding ind gennem næsen. Og ånd ud gennem din mund. Træk vejret ind gennem næsen. Lad indåndingen fylde dig op. Og ånd ud gennem din mund. Fornem en afspænding ned gennem din krop. Bare lad dit åndedræt bevæge dig. Indåndingen, der fylder dig op og skaber plads. Og udåndingen, der afspænder og giver slip på eventuelle spændinger, du måtte have i din krop. Dybe indåndinger. Og gode lange udåndinger. Med din næste indånding kan du lade armene flyde ud til siden og højt op mod himlen. På toppen bring håndfladerne sammen, og med lukkede øjne bring hænderne til dit hjerte. Tag endnu en dyb indånding ind gennem næsen. Og ånd ud gennem din mund. Og bare lige mærk dit hjerte, der pumper. Mærk, hvordan du har det lige nu. Og så lad hænderne hvile mod dine lår. Og herfra kan du igen stille og roligt åbne dine øjne. Og til at starte med, så bare lige lad hagen søge mod brystet. Og lad dit hoved rulle stille og roligt fra den ene til den anden side. Giv slip i din kæbe. Giv slip på eventuelle spændinger i dit ansigt. Giv slip i din nakke. Og tag nogle dybe åndedræt. Lige mærk lidt ind i, hvordan du har det i nakken. Øverste del af din ryg. Og stille og roligt kan det være, at du har lyst til at bevæge resten af kroppen med. Bevæg dig fra midten af din krop. Du kan sveje i ryggen, måske det du læner dig fremad. Du kan runde i ryggen i det du læner dig bagud. Du kan læne kropsvægten lidt til den ene eller modsatte side. Bare virkelig mærk ind i kroppen, hvordan føles det rart for dig at bevæge dig herfra. Vær nysgerrig på, hvad du mærker i din krop i dag. Og tag nogle gode, dybe åndedræt. Herfra kan du læne dig godt over mod din venstre side, så du kan strække dit højre ben ud. Og så mærk lidt mere ind i hoften, lysken, lænden, op gennem ryggen. Bare prøv dig lidt frem, vær nysgerrig på, hvordan det føles at bevæge dig herfra. Du
kan gå hænderne et par skridt den ene vej eller modsat. Virkelig bare prøv dig frem. Og tag nogle gode, dybe åndedræt. Mærk ind i din krop. Hvad har du brug for? Hvordan har du brug for at bevæge dig? Herfra kan du placere din højre hånd i gulvet. Løfte venstre arm mod himlen. Stræk dig ud. Åbn op. Skab noget plads. Og så bevæg dig herfra, som det føles rart for dig at bevæge dig. Måske tippe over til siden og mærk sådan en dejlig sidestræk her. Måske søge hele vejen ned. Måske bøje lidt i knæet. Grib efter din fod eller din tær. Giv slip i hovedet. Giv slip i nakken. Dybe åndedræt. Bare giv dig tid til at mærke din krop og svare med dine bevægelser. Herfra, når du er klar til det, kan du bevæge dig tilbage igennem midten og ind i et twist. Lad højre hånd hvile mod venstre ben og venstre fingerspidser bag dig. Tag en dyb indånding, der skaber længde op gennem ryggen. Og udånding twist. Igen bevæg dig tilbage igennem midten. Så tager vi modsatte side, så du bøjer dit højre ben ind og strækker venstre ben ud. Og så bare tag dig tid til at mærke ind i kroppen på denne her side. Hvordan føles det rart at bevæge dig herfra? Det kan være, du mærker noget andet, end du gjorde på din højre side. Så bare vær med det, der er. Vær nysgerrig. Tag dig tid til at prøve dig frem. Dybe åndedræt hele vejen. Når du er klar til det, kan du placere din venstre hånd i gulvet. Løft højre arm mod himlen. Åbn op, stræk dig ud, skab noget plads. Og så bevæg dig herfra, som det føles rart. Igen måske tippe over mod venstre, få et stræk i siden af kroppen. Eller måske søge hele vejen ned og gribe efter din tær eller din fod. Måske med let bøjet knæ, hvis det føles bedst. Giv slip i hovedet, giv slip i nakken. Dybe åndedræt. Når du er klar til det herfra, kan du bevæge dig tilbage gennem midten og ind i et twist. Venstre hånd mod højre ben og højre fingerspidser bag dig. Indånding, der skaber længde. Og udånding twist. Godt, herfra søg tilbage gennem midten. Og kom hele vejen rundt, til du står på alle fire, på dine hænder og på dine knæ. Og så tag dig tid til at mærke ind i kroppen herfra. Du kan bevæge din hofte, bevæge din ryg. Dybe indåndinger. Og gode lange udåndinger. Virkelig bare mærk, hvordan det føles at være i din krop. Hvordan føles det rart at svare på det, du mærker i din krop med dine bevægelser. Dybe åndedræt hele vejen. Masser af bevægelighed. Herfra kan du omdreje dine tær. Tag en dyb indånding, løft hoften højt og kom hele vejen op i din downward facing dog. Og så bare tag dig god tid til at finde dig til rette i din down dog. Måske har du brug for at justere på positionen for dine hænder og dine fødder. Til at mærke den rigtige stilling for dig. Måske lidt bevægelse. Du kan bevæge hoften fra side til side. Bøj et knæ ad gangen. Giv slip i hovedet. Giv slip i nakken. Slap af skuldrene væk fra ørerne. Dybe åndedræt. På en indånding løft højt op på din tær. Løft din hofte højt. Og med din udånding lad hælene søge tilbage mod gulvet i dit stræk. 2 gange mere. Tag en dyb indånding. Løft højt op på dine tær. Og udånding lad hælene søge tilbage mod gulvet i dit stræk. En sidste gang indånding. Løft højt op på din tær. Og udånding lad hælene søge tilbage mod gulvet i dit stræk. Og herfra så går du hænder og fødder hele vejen frem til toppen af din yogamåtte. Og når du når toppen, bøj lidt i knæene, lad overkroppen søge forover, giv slip i hovedet, giv slip i nakken. Du kan gribe let fat og modsatte albuer, lad armene sveje fra side til side, løsne i dine skuldre, løsne i din nakke. Dybe åndedræt. Og så igen bare lad armene hænge ned. Herfra ruller du stille og roligt hele vejen op til stående rygvirvel for rygvirvel. Åbn armen ned til siden og strækker kroppen lang og høj. På toppen grib dit højre håndled med din
Venstre hånd, tag en dyb indånding, stræk kroppen lang. Du kan skubbe hoften mod højre, armene mod venstre. Måske let bøj i knæene. Indånding, der åbner, skaber plads. Og udånding, der fører dig lidt dybere. Giver lidt slip. Bevæg dig tilbage gennem midten, grib modsatte håndled, tag en dyb indånding, stræk kroppen lang og høj, skub hoften mod venstre, armene mod højre. Let bøj i knæene. Dybe indåndinger, der åbner, skaber plads. Og udånding, der får dig lidt dybere i dit stræk. Igen bevæg dig tilbage gennem midten, stræk kroppen lang og høj, måske en lille bagoverbøjning, løft brystet op. Og herfra igen bløde knæ, rul hele vejen ned. Placer hænderne i gulvet. Træd fødderne tilbage til en planke. Tag dig tid til lige at finde den rette stilling for dig for dine hænder. Med en indånding kan du løfte kroppen lidt op. Og udånding, bøj lidt i albuerne, bøj lidt i dine knæ, så du har sådan en easy going plank. Træk vejret her og rock lidt fra side til side. Og så med en indånding kan du læne dig godt over mod din venstre side. Udånding, rul tilbage gennem midten over på højre side, en sideplanke, løfte venstre arm mod himlen, åbn op. Træk vejret her. Godt, kom tilbage gennem midten igen, begge hænder i gulvet, du kan rocke lidt fra side til side. Med en indånding, læn dig godt over mod højre side. Og med din udånding, rul tilbage gennem midten til venstre side, sideplanke, løft højre arm mod himlen, åbn op. Og du er velkommen til at have fødderne stablet eller ustablet. Måske løfte øverste ben, eller måske bringe knæ og skinneben i gulvet i din planke, det der passer dig. Igen kom tilbage til planken i midten. Stille og roligt sænker du knæ og hofter i gulvet. Up dog. Måske lidt bevægelse. Åbn op for ryggen. Hvis det føles for meget i din lænd, kan du altid bøje albuerne, komme lidt længere ned. Dybe åndedræt. Virkelig bare tage dig tid til at mærke din krop. Det er din yogapraksis. Det skal føles som dig. Det skal føles rart og naturligt hele vejen. Rul skuldrene tilbage og ned. Du kan strække dine arme, løfte op. Og herfra find ind i barnets stilling. Child's pose. Lige et øjeblik. Måske panden hviler mod gulvet. Måske en lille bevægelse fra side til side. Dybe åndedræt. Igen løfter du hoften op, så du står på alle fire på dine hænder og knæ. Du kan bevæge din hofte, bevæge din ryg. Omdrej dine tæer, tag en dyb indånding, løft fra dit center, løft hoften højt og kom hele vejen op i din down dog. Herfra læn kropsvægten mod venstre side på en indånding, løft højre ben tilbage op, down dog, split, åbn hoften op. Tag et par åndedræt til lige at bevæge dig lidt rundt på den her side af hoften. Du kan bøje dit knæ, du kan strække benet, du kan svinge hoften rundt. Lige som det passer dig. Igen stræk benet langt tilbage op. Træd din højre fod frem mellem dine hænder. Rul hele vejen op gennem midten, lad indåndingen løfte dig op og armene med op, high lunge. Og udånding halvvejs ned. Igen indånding, der løfter og skaber plads. Og udånding hele vejen ned, venstre hånd i gulvet, så højre. Og træd tilbage, down dog. Vi gør det samme venstre side, så læner kropsvægten mod højre på en indånding, løfter venstre ben tilbage op, down dog, split, åbner hoften op. Og tag et par dybe åndedræt til at bevæge dig rundt på denne her side af hoften. Du kan bøje dit knæ, du kan strække benet ud. Bare mærk ind i din hofte, hvad føles rart her på denne her side. Igen med en indånding kan du strække benet langt tilbage op. Og træd din venstre fod frem mellem dine hænder. Rul hele vejen op gennem midten. Løft armene med op, high lunge. Og udånding halvvejs ned. Bare lad åndedrættet bevæge dig, indånding der løfter og skaber plads. Og udånding hele vejen ned, højre hånd i gulvet, så venstre og træd tilbage, down dog. Vi gør det en gang til, en kropsvægt mod venstre på en indånding. Løft højre ben tilbage op. Træd højre fod frem mellem dine hænder. Indånding, rul hele vejen op gennem midten, løft armene med op højt. Og udånding halvvejs ned. Indånding løfter, skab plads. Og med din udånding lav et twist mod højre side, åbn armene godt ud til siden. 2 gange mere tilbage gennem midten, indånding løfter, skab plads. Og udånding twist mod højre.
En sidste gang indånding tilbage gennem midten. Lad indåndingen fylde op. Og udåndingen twist mod højre side. Og så bare bliv dit twist i det, du læner dig tilbage i reverse. Igen kom frem som en bølge. Venstre hånd i gulvet, løft højre arm mod himlen i et twist. Rul tilbage gennem midten, højre hånd i gulvet, løft venstre arm mod himlen, åbn op. En gang mere ved at sidde, rul tilbage gennem midten. Venstre hånd i gulvet, løft højre arm mod himlen i et twist. Og igen tilbage gennem midten, højre hånd i gulvet, drej bagerste hæl og fod i gulvet, så du kan løfte venstre arm mod himlen, open triangle. Bare træk vejret her. Og så bøjer du let i forreste knæ, rækker bagerste arm bag dig, så du løfter dig selv hele vejen op. Og ind i din krigertog. Bare tag dig plads her. Igen lad indåndingen løfte dig op, og armene løftes med op højt. Og udåndingen fører dig tilbage i din krigertog. En gang mere en dyb indånding, der løfter dig op. Og udåndingen fører dig tilbage i din krigertog. Herfra læn tilbage omvendte kriger. Du kan strække forreste ben. Og igen som en bølge ruller du hele vejen frem. Løfter venstre ben med op. Krigertræl i mærker balancen stående her på højre fod. Fokuser på dit center, på midten af din krop. Bøjer lidt i knæene, ruller hele vejen op. Tag dit venstre knæ med dig på vejen. Måske giver knæet lidt squeeze. Bevæger hoften let. Og stadig fokuser på midten af din krop. Måske du har lyst til at bringe venstre knæ ind i din venstre albue. Løft højre arm op. Bare træk vejret her. Ja, så godt. Igen kommer du tilbage til midten. Dykker hele vejen ned i kriger 3. Lad højre fingerspidser være i gulvet. Løfter stille og roligt venstre arm mod himlen. Ruller hoften åben. Open half moon. Og tilbage gennem midten. Begge hænder i gulvet. Træder bagerste fod i gulvet, løfter dig selv hele vejen op og ind i din kriger 2. Fra din kriger 2 læner tilbage reverse. Og igen kommer frem som en bølge, venstre hånd i gulvet, og så højre. Læner dig mod venstre, så du kan træde højre fod tilbage, downward facing dog. Så gør vi det samme venstre side, så læner kropsvægten mod højre på en indånding, løfter venstre ben tilbage op, down dog split. Og træder venstre fod frem mellem dine hænder. Ruller hele vejen op gennem midten. Lad indåndingen løfter hele vejen op. Og udåndingen halvvejs ned. Så bare lad åndedrættet bevæge dig. Indåndingen, der løfter, skaber plads. Og udåndingen, du glider ind i dit twist mod venstre side. Åbner armen ud til siden. Indåndingen fører dig tilbage gennem midten. Løfter, skab plads. Og udåndingen, twist mod venstre. En sidste gang. Indåndingen fører dig tilbage gennem midten. Løfter, skab plads. Og udåndingen twist mod venstre side, og så bliv dit twist i det, du læner dig tilbage i reverse. Og som en bølge kommer frem, højre hånd i gulvet, læner dig lidt mod højre, løfter venstre arm mod himlen i et twist. Ruller tilbage gennem midten, venstre hånd i gulvet, løfter højre arm mod himlen, åbner op. En gang med at være side, ruller tilbage gennem midten, højre hånd i gulvet, løfter venstre arm mod himlen i et twist. Og venstre hånd tilbage og ned, drejer bagerste hæl og fod i gulvet, open triangle, løfter højre arm mod himlen. Åbner op, skaber plads. Og bøjer lidt i forreste knæ, rækker bagerste arm bag dig, løfter dig selv hele vejen op. Og ind i din kriger 2. Igen bare lige tage dig tid til at finde dig til rette i din kriger. Måske bevæge hoften lidt, slap af skuldrene, måske bløde albuer. Lad indåndingen løfte dig op. Du strækker dine ben, løfter armene med op højt. Og udåndingen kriger 2. 2 gange mere indåndingen løfter forlæng. Og udåndingen kriger 2. En sidste gang bare lad åndedrættet bevæge dig. Indåndingen der løfter dig op. Og udåndingen der fører dig tilbage ned i din kriger 2. Fra din kriger læn tilbage omvendte kriger. Du kan strække forreste ben. Og som en bølge igen bevæger dig hele vejen frem. Løfter højre ben med op. Vi mærker balancen stående her på venstre fod. Fokuser på midten af din krop. Bøjer lidt i knæene, ruller hele vejen op til stående. Tag højre knæ med dig på vejen. Du kan bevæge hoften let. Og hvis du har lyst, bring højre knæ ind i højre albue.
Dejlig stræk og lille åbning her af hoften. Dybe åndedræt. Ja, fantastisk. Igen, kom tilbage gennem midten. Måske give knæet et lille squeeze. Og dyk hele vejen ned i kriger 3. Venstre hånd i gulvet. Læn dig lidt mod venstre, i det du stille og roligt løfter højre arm mod himlen. Ruller hoften åben. Trækker vejret open half moon. Igen tilbage gennem midten. Begge hænder i gulvet. Træder højre fod tilbage ned. Løfter dig selv hele vejen op. Og ind i din kriger 2. Bare tag dig plads. Læn tilbage omvendte kriger. Og kom igen hele vejen frem. Højre hånd i gulvet. Så venstre træd tilbage. Down dog. Igen læner dig mod venstre side på en indånding. Løfter højre ben tilbage. Down dog split. Åbner hoften op. Og hvis du vil, kan du åbne op så meget, at du træder højre fod et lille skridt bag dig. Backbend, wild thing, rockstar. Træk vejret her. Og igen kom tilbage gennem midten. Begge hænder i gulvet. Løfter igen dit højre ben tilbage op. Down dog split. Så lander i din pigeon pose. Bringer knæ og skinneben i gulvet mellem dine hænder. Og tager dig god tid til at finde dig til rette i din pigeon. Så mærk efter i din hofte. Mærk efter du ikke har for meget pres mod knæet. Så bare juster positionen for dit ben og din hofte, som det passer dig. Har du brug for lidt bevægelse, så gør du det. Du kan sidde op og tage en dyb indånding, skabe noget plads. Og med en udånding kan du lade overkroppen søge ned. Find et godt sted for dig i din pigeon. Måske lad panden hvile mod din hånd eller arm. Eller yogamåtten. Guide dit fokus til dit åndedræt. Tag nogle dybe indåndinger. Og nogle gode lange udåndinger. Slap af i din kæbe. Slap af i skuldrene. Og i hoften mod gulvet. Dybe indåndinger. Og gode lange udåndinger. Igen kan du stille og roligt løfte overkroppen op til din siddende pigeon og lige trække vejret her. Og hvis du vil, så kan du læne kropsvægten lidt over mod din højre side, så du kan række venstre arm bagud, gribe efter venstre fod. Måske med strakt arm for at få et dejligt stræk for dine skuldre. Måske bøje lidt mere i dit knæ og din albue, og mærke, at det strækker godt på forsiden af dit lår. Slap godt af dit ansigt og din kæbe. Måske endda luk dine øjne. Og tag nogle dybe åndedræt. Men hvis det ikke føles rart at gribe din fod, så ikke tænk på det. Så bare lad benet være i gulvet, siddende i din pigeon. Dybe åndedræt. Igen kan du stille og roligt give slip på foden. Lad benet komme i gulvet. Tag nu en dyb indånding i din pigeon. Læn dig lidt mod venstre, omdrej dine tæer, så du kan træde højre fod tilbage i downward facing dog. Og lige en sidste gang her i din down dog, så nyd strækket ned gennem ryggen, ned gennem benene, måske lidt bevægelse, hoften fra side til side, kan slippe i nakken. Så gør vi det samme venstre side, læn kropsvægten mod højre på en indånding, løfte venstre ben tilbage op, down dog split. Måske åbne op så meget mod højre side, at du træder venstre fod et lille skridt bag dig til en bagoverbøjning. Åbne op, trækker vejret. Rigtig godt, kommer tilbage gennem midten, begge hænder i gulvet igen med en indånding. Løfter dit venstre ben tilbage op og lander i din pigeon pose. Bringer knæ og skinneben i gulvet mellem dine hænder. Og tager dig god tid til at finde dig til rette i din pigeon på denne her side. Det er ikke sikkert, at de to sider føles ens, så bare tag dig tid til at justere, som du må have behov for det. Måske siddende op og tage en dyb indånding, skabe noget plads. Og med din udånding kan du lade overkroppen søge ned. Find et behageligt sted, der passer dig i din pigeon. Eventuelt hvile din pande mod din arm eller hånden.
Afspænd dit ansigt, giv slip i din kæbe. Tag nogle gode, dybe indåndinger. Og nogle endnu længere udåndinger. Slap af i skuldrene. Giv slip i hoften. Bare lad din hofte have tyngde mod gulvet. Og fokuser på dine indåndinger. Og dine udåndinger, som de kommer og går. Igen kan du stille og roligt løfte overkroppen op til siden af din pigeon. Og lige træk vejret her. Og hvis det føles rart, kan du læne dig lidt mod venstre side, række højre arm bagud, grib efter højre fod. Måske med strakt arm for at få et stræk for dine skuldre. Måske bøje albuen, bøje knæet lidt mere og mærke, at det strækker her på forsiden af dit lår. Hvis det ikke føles rart at gribe din fod, så bare lad den være, lad benet være i gulvet, siddende i din pigeon. Uanset hvad du mærker her i din pigeon, i dit stræk, så prøv bare at møde det med en blødhed. Dybe indåndinger og gode lange udåndinger. Måske luk dine øjne og bare træk vejret her. Igen kan du stille og roligt give slip på din fod, lad benet komme i gulvet. Kom tilbage til din siddende pigeon. Tag en dyb indånding. Og med din udånding bøj lidt i albuerne, læn dig mod din venstre side, så du kan bringe højre ben frem. Du kan bringe benet ud til hver sin side. Til at starte med lige bringe hænderne bag dig, tag en dyb indånding, åbn op, skab noget plads. Og herfra kan du lade hænderne komme frem. Måske tæt på hoften, måske længere væk. Måske lade overkroppen søge lidt længere ned. Eller måske lidt bevægelse fra side til side, eller frem og tilbage. Igen bare mærk lidt ind i din hofte, ind i dit bækken. Hele vejen op gennem din ryg. Når du er klar til det, kan du placere hænderne bag dig, håndfladerne i gulvet, rulle skuldrene tilbage og ned, åbn brystet op. Og hvis det føles rart, kan du løfte hoften med op fri af gulvet. Og igen stille og roligt lad hoften komme tilbage og ned. Herfra samle dine ben, bøj dine knæ, og så tag knæene med dig, i det du ruller hele vejen ned på din ryg. Måske bringe knæene mod dit bryst, måske lidt længere væk. Du kan rokke lidt fra side til side, eller rundt i cirkulære bevægelser. Dybe åndedræt. Herfra kan du strække dine arme og ben i vejret. Og begynde at bevæge din fodled og din håndled, albuled og skulderled rundt i cirkulære bevægelser. Den ene og den modsatte vej. Bare ligesom lad det løsne, lad det give slip hele vejen ned gennem din krop. Nyder at du ikke har vægt på hverken dine hænder eller dine fødder. Måske ryst dine arme og ben, bare lad det give slip hele vejen ned gennem din krop. Ja, let it go. Ja, rigtig godt igen kan du strække arme og ben. Og herfra bøj dine knæ, sæt fødderne i gulvet, eller armene hvile mod gulvet. Og så lige tag et øjeblik til at gøre lige præcis det, du føler for. Bare mærk i din krop, hvad har du brug for lige nu. Lige det sidste, du måtte have brug for inden din shavasana, inden din afspænding. Så bare lige mærk i kroppen, bare giv slip på hovedet, men mærk i din krop, hvad kalder din krop på? Hvad har du brug for inden din sidste afspænding? Så bare lige giv dig selv tid til det. Hvad det end måtte være. Et twist, en bagoverbøjning, et stræk, hvilken som helst bevægelse. Uanset om den har et officielt yoganavn eller ej. Så bare lige giv dig selv lov til at mærke ind i, hvad har du lige brug for her til sidst, til at fuldende din aktive yogapraksis.
Inden din Shavasana. Tag nogle gode, dybe åndedræt. Og når du er klar til det, kan du finde hele vejen ind i en behagelig liggende stilling. Til din Shavasana. Og der hvor du ligger behagelig, afslappet, godt tilpas. Du kan lukke dine øjne. Tag en dyb indånding hele vejen ned i maven og hele vejen op i dit bryst. Og langsomt ånd ud igennem din mund. Træk vejret ind gennem næsen, hele vejen ned i maven og hele vejen op i dit bryst. Prøv bare at holde vejret på toppen af din indånding. Og langsomt ånd ud igennem din mund. Giv slip i din kæbe. Og giv slip hele vejen ned igennem din krop. Og bare fornem, hvordan du kan lade åndedrættet bevæge dig. Som du ligger her helt afslappet. Afslappet og bevægelig. Lad dine indåndinger fylde dig op og skabe plads. Og lad dine udåndinger hjælpe til at afspænde og give slip. Slap af i musklerne i dit ansigt. Musklerne omkring dine øjne. Mellem dine øjne og dine øjenbryn. Musklerne under dine øjne. Og sætte musklerne bag dine øjenlåg, som om du kunne lade dine øjne søge lidt dybere ind i dit hoved. Lad kroppen søge lidt dybere i underlaget. Lad baghovedet hvile mod gulvet. Lad skuldrene give slip. Og giv slip ned gennem dine arme, hænder og fingre. Giv slip ned gennem din ryg. Til din lænd og din hofte. Og bare lad dine ben være tunge og afslappede. Slap af i dine fødder og dine tæer. Og bare mærk, hvordan du lader indåndingerne fylde dig op. Og lad udåndingerne afspænde og give slip. Og så begynd at fordybe dine indåndinger. Fyld din mave op. Fyld din brystkasse op. Og forlæng dine udåndinger. Lad det hele give slip. Fordyb dine indåndinger. Inviter fornyet ilt og energi ind i din krop. Og forlæng dine udåndinger. Giv slip på det, du eventuelt ikke længere har brug for. Stille og roligt kan du invitere lidt bevægelse tilbage i kroppen. Bevæge på dine fingre og tæer, måske hænder og fødder. Bare lige som du føler for, hvis du føler for at strække kroppen ud, så bare stræk dig ud. Eller måske træk knæene mod dit bryst og giv dig selv et lille klem, et lille squeeze. Og så bare lad dine øjne forblive lukket, i det du på din egen måde finder hele vejen op til en behagelig siddende stilling. Bare en behagelig siddende stilling, hvor du føler dig afslappet, uden at føle dig akavet eller låst i din stilling. Måske en lille bevægelse fra side til side. Måske rokke lidt frem og tilbage. Og så find tilbage til midten, til dit center. Til dit balancepunkt lige der i midten, som kun du kan mærke, hvor er. Sammen tager vi en dyb indånding, lad armene flyde til siden og højt op mod himlen. Og på toppen bring håndfladerne sammen, og med lukkede øjne bring hænderne til dit hjerte. Tag endnu en dyb indånding ind gennem næsen. Og ånd ud gennem din mund.
2 gange mere en dyb indånding. Og en god lang udånding. En sidste gang sammen til en dyb indånding, der fylder dig op. Og langsomt ånd ud. Og mærk en afspænding ned gennem din krop. Mærk dit hjerte, der pumper. Mærk, hvordan du har det lige nu. I dig. Og tak dig selv, fordi du prioriterede tid til din yoga i dag. Gjorde noget godt for dig, for dem omkring dig. Og tak fordi du delte din tid og energi med mig. Og når du er klar til at gå ud og møde resten af din dag, kan du stille og roligt åbne dine øjne. Namaste. Det var en kæmpe fornøjelse at lave yoga med dig. Jeg håber, du har det fantastisk dejligt i din krop, i dit sind. Jeg håber, vi ses igen. Ha' det rigtig godt.